Sådan der. Så har vi lige lavet en film med mine to marsvin, Belladonna og Alvin. Husk at like alle mine film ude på YouTube, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. I kan jo nok godt se, at Belladonna, hun er blevet tyk. Og det er altså fordi, at hun har hygget sig med Alvin. Så hun skal have under. Så skal Belladonna. Men nu kan jeg lige få lov at se hende. Og når ungerne er gamle nok til at blive taget fra moren, så nogle af ungerne vil blive solgt enten i dyrehandel eller direkte på YouTube. Men der er en af ungerne, hvis det er en hund, så vil jeg gerne beholde. Ja, vi ses i eftermiddag nu. Ja. Husk at købe hårshampoo. Hårshampoo? Ja.